Det var i 1987. Jeg var 11 år gammel, da Solmej fra Hippie-kollektivet tog mig ind og se min første voksne kærlighedsfilm. Man må nok sige, at den gjorde mine øjne sultne. For første gang opdagede jeg, at mænd kunne være lækre. Og jeg begyndte at drømme om at møde kærligheden. Møde nogen, der var anderledes og spændende. Og om at gøre noget, man måske ikke måtte.